Goddag og velkommen til Studieværkstedet. Jeg vil i den her film fortælle lidt om, hvad du kan lave på Studieværkstedet. Og hvis du kigger her, kan du se, at det er åbent mandag til fredag fra 8:30 til 3:00. Og mandag og tirsdag aften er det åbent fra 5:30 til 8:30. Værsgo, kom med indenfor. Nu skal du bare se. Allerførst, når du kommer i Studieværkstedet, skal du skrive dit navn. Og det gør du her. Prøv at komme nærmere og kigge. Sådan ja. Se, jeg har skrevet Christian, og jeg går på danskuddannelse 3, modul 3. Og jeg kom klokken 18. Og så når jeg går, så skriver jeg, at klokken er 19. Og vi skal kun bruge informationer til statistik. Husk det. Vigtigt. Sådan. Så kommer mig igen. Så går vi herover. Så skal I bare se. Her i Studieværkstedet kan du arbejde med dit hjemmearbejde, og du kan også arbejde med ekstra opgaver til modultest, og du kan også arbejde med grammatik, og du kan arbejde med gamle opgaver til eksamen. Men dansk er mange andre ting. Prøv at komme her og se. Det er også dansk at læse aviser, eller læse andre bøger, som ikke er skolebøger. Du kan se herovre, der er Danmarks historie, og der er den første bog om kroppen, og mange andre bøger. Og herovre, nu skal du bare se, kan du læse opskrifter og kopiere, hvis du synes, du finder en god opskrift. Det er dansk. Kom med mig. Her om aftenen sidder Susanne om mandagen og Paul om tirsdagen. Dem skal du nok lære mere at kende. Og herovre bagved, bare blive stående der, så går jeg lige herover. Lige herovre bagved, der er ekstra opgaver til modultest. Og dem må du ikke selv tage, men du skal få læreren til at give dem til dig. Nu ringer min telefon lige et øjeblik. Ja, så er jeg tilbage igen. Nu går vi herover, for her har vi en hel masse ekstra opgaver til grammatik. Prøv at komme nærmere. Du kan se, her er en serie, der hedder Dansk er ikke så svært. Dansk er lidt svært. Og så rød, ligesom ude i trafikken, dansk er svært. Se, vi har også andre grammatikøvelser her. Og så herover, nu går jeg lige herover. Her har vi ordbøger fra A, albansk, arabisk, bosnisk, engelsk og hele alfabetet igennem ned til vietnamesisk. Og herover har vi ekstra øvelser til grammatik. Det er lidt ligesom de samme, vi har derovre. Og så har vi danske ordbøger her. Der er en, jeg gerne vil vise dig. Prøv at komme lidt tættere på, når jeg kommer hen til dig. Det er den her, der hedder, hvad hedder det på dansk? Den er rigtig god, fordi der er mange fotos i den. Så den synes jeg, du skal kigge i. På Studieværkstedet har vi 8 computere herinde, og inde i nummer 210, det nye Studieværksted, har vi 12 computere mere. Her er mange gode programmer, du kan bruge til at arbejde med dansk.
Jeg synes, du skal sætte dig, og så bare prøve dem. Og så finder du ud af, hvilket program du bedst kan lide. Nogle gange er der mange mennesker herinde, der snakker meget. Så kan du gå herover. Sæt dig herind. Nu er der ikke nogen lige nu, men vi kalder det for stillerummet. Kan du se her? Og der står, at du må ikke snakke, og du må ikke bruge mobiltelefon. Og så til allersidst vil jeg sige, hvis du er i tvivl om noget, hvis du gerne vil have svar, så skal du bare spørge. Jeg håber, du får stor glæde af studieværkstedet. Tak.